Hassanin, så er det den store finaledag. Hvordan har du det? Jeg har det fint, og spillerne har det også godt, og klubben er klar. Der er masser af tilskuere indtil videre. Så dem, der ikke har nået frem endnu, de kan roligt skynde sig. Der er gang i den. Der er gang i den, ja. DJ'en er der også, og BT er der også. Så det kører lige nu. Det har været en lang sæson. Hvordan føles det at stå her kun et skridt fra målet? Det føles godt, at vi snart er færdige. Så vi ikke skal tænke på det mere. Og så skal vi lige have de sidste kamp med, så vi kan få det overstået. Så en sejrdag, så er vi klar. Men bliver det til en sejr i dag? Det satser vi på, og spillerne er klar og har trænet rimelig meget her på det sidste. Og formen er god. Og det har været rimelig overbevisende i første kamp, så vi tror på en sejrdag. Men ikke noget, der er selv skrevet på forhånd. Det bliver spændende. Hvad ser du som nøglekampe i dag? Jamen, det bliver sådan, at hvor mange kampe vi kan vinde i anden kryds. Og hvor mange kampe de kan vinde i første kryds. Det er det, den kommer til at ligge. Hvad mener du konkret? Ja, om de kan få nogle sejre i første kryds, og hvor mange kampe vi kan hive hjem i anden kryds. Ja. Hvad med på damesiden? Hvordan ser du på den kamp der? Lige nu ser det ud som om, at vi har rimelig gode chancer for at fuldføre den også i dag, fordi Ballerup stiller ikke op med Henning Ramberg. Så det har Jette Vig på. Og det er et dårligt hold, end de vil med sidst. Hvad vil det betyde at vinde faktisk et triple DM, både for junior og for herrer og for damer? Det er jo det er rigtig stort, fordi vi ikke er blevet Danmarksmester endnu for herren. Det er første gang, hvis vi bliver det i dag. Damerne har prøvet det her for 2 sæsoner siden. Så kan vi gøre det i dag, så er det er vildt stort. Det er der ikke nogen andre klubber, der har gjort før. Nu bliver vi hacket. Hej. Klubbens glade dreng. Kasper? Hvad så, Andreas? Kunne du ramme den både med forhånd og baghånd? Bagtrædet får meget godt. Det var godt. Har du spillet godt ind? Ikke helt endnu, men jeg venter på, at Hassan tager sit fat i hånden, ja. Så vi kan høre sig. Der er jo ikke mere end en halv times tid til kick-off her på Camp Nou. Nej, du mener Santiago Bernabéu. Nej, du skal ikke også kigge. Hvad kigger vi efter der? Kl. 19.00, der skal Madrid fejres på Rådhuset i Madrid. Okay. Den bliver optaget derhjemme, så den skal hjem. Jeg håber, at det bliver den rette mester her i dansk bordtennis i modsætning til i Spanien. Men Hassan, held og lykke, og det kan være, at vi også fanger dig efter kampen til en evaluering. Tak.